Så blev det morgen her i London, og nu tror jeg faktisk, vi er gået ned og se. Jeg kan høre, Stine, hun er ved at dække morgenbord. Så vi glæder os rigtig meget til en ny dag. Så følg med på videoen, det bliver rigtig sjovt. Så. Godmorgen, Pia. Godmorgen. Hvor går det? Det gør, mor. Men mor tror, vi skal skylle tomaterne. Ja, det plejer jeg altså at gøre. Hej, Malle. Hvad ser du fint ud? Ej, hvor er Stine god til at sætte hår. Hvor er det flot. Ja, hvor er du god til at sætte hår, Stine? Ej, jeg tror, vi var nede. Jeg glemmer helt sikkert, vi skal en etage længere ned. Ej, altså mor. Ej, skal vi ikke tænde noget lys? Der er lidt mørkt. Jamen. Så. Mor, ved du godt, at den går i stykker? Hva? Det gør. Ja, okay. Det er der ikke nok at vide. Der er nok en pære, der er røget. Kan du gå? Der er meget glat gulv. Du er nok nødt til at holde fast i det der hvide galender, Sofia. Ja. Nå, Malle, hvordan har du det i dag? Fint. Ved du hvad? Har Stine fortalt dig, hvad vi har tænkt på i dag? Det der London Eye. Ja, vi bor meget tæt på London Eye. Det her er også hyggeligt gårdhave. Så vi har tænkt os at gå til London Eye. Der er kun 1,3 km, Stine har fundet ud af. Og Amalie og Sofie har ikke set London Eye, så det tror jeg kunne være rigtig sjovt for dem. Ikke? Mm. Og hvad skal vi mere, Malle? Se, hvor dronningen bor. Nej, okay. Dronning Elisabeth. Det sagde... Af England. Det sagde Stine også. Men jeg kunne glemme det bare. Det kunne være sjovt at se, hvor dronningen bor. Morfar så det her for 4-5 måneder siden, hvor vi var i London. Og jeg lover dig, det er flot. Det er sådan noget med... Hvad står du ældre, Stine? Jeg ældre ikke, hvor han skrøser bare tomater. Det er sådan noget med guldport ind til dronningen og London Eye. Så I den video, hvor mig og far var oppe i London Eye? Ja. Det er sådan et stort hjul, der kører rundt. Det står vi godt. Ja. Amalie, så du de der kopper? Ja. Må jeg ved ikke, om I bare vil have kaffe eller hvad, fordi vi har kun sådan helt kedelig vand, jo. Jamen, Thomas skal lave kaffe til os, for jeg kender ikke helt den kaffemaskine der. Så skal vi gå ned i stuen? Skal jeg tage noget med ned, Stine? Ja, altså jeg skal have blogindlæg i morges, men så vi sove indtil nu. Pia var nået klokken 7. Ej, ja. I har ikke vækket Stine klokken 7. Nej, de var vækket mig klokken 7, men jeg sov jo bare videre til klokken 9 næsten. Du skal også tænke på, at klokken 7, det gælder vel for klokken 8 derhjemme. Åh, hvor er det tørstisk, ja. Nå. De har noget juice måske til. Ja, jeg tænkte faktisk, at vi manglede lidt juice til morgen. Men altså, det er fint med vand. Så. Ej, hvor er det et hyggeligt morgenbord. Og noget sundere, Stine, end i går. Ja. Ej, hvor lækkert. Og melon. Må jeg se. Vi købte lidt sundere ind. Vi spiste alt for meget slik og kage i går. Ikke? De der yoghurter, det er sådan nogle light. Må jeg gerne smage? Ja, bare tæsker. Jeg tror ikke, jeg skal skære ud. Jeg tror bare, hun sprøjter ned af tøjet. Skal jeg ikke lige skære dem lidt ud? Nu skal vi have en kniv i hvert fald ovenpå. Nej. Stop. Hvorfor ryster det ben? Ej, det er nok sådan sen, der lige er gået i klemme. Ja. Hvordan smager de der yoghurter, Malle? Jamen, hun har spist så mange af dem. Er det rigtigt? Jeg skal da også smage en light. Mm. Hun har spist en i dag. Light et eller andet vanilje. Det er vanilje med chokoladestykker i. Ej, og så er det sådan noget light produkter, så man kan tillade sig det. Det er altså det bedste af det hele. Ah, mm. Ja, det gør det ikke. Ryste det ben? Først tror jeg, den strømpe sad fast under bordet. Jeg skulle til at rykke bordet, Malle. Ja. Du har ikke noget hårlagt med at være stille, Valstina? Nej. Nej. Det er bare mig, der gør sig selv. Ja. Yeah. Det er bare mit øje til havet. Vi må bare købe hende stemmer. Ja, det gør vi bare. Skal noget at spise? Jo, jeg stod bare og tænkte, at jeg lige vil vente på Thomas. Men jeg tror, jeg tager en ostemad, når han kommer. Mm-hmm. Vi kan også købe nogle servietter, jo. Jeg tænker også. Så bruger du nogle servietter, så vi skal vaske op hele tiden. Det kan være, at jeg kan rykke en lille smule nedad der. Fordi så kan jeg også, så kan Thomas sidde for enden. Godmorgen. Det er ikke fordi, det er den største sofa, hvad? Men der er jo super hyggeligt her. Kan lige sidde alle sammen og kigge ud på trafikken, morgentrafikken, der er startet. Det er brød, det smager virkelig godt. Nå, det var da lækkert. Det lyder da godt. Og jeg glæder mig til at smage yoghurten. Hold da op, Sofia. Jeg er bare glad for, at Malle har fået det godt. Er du helt okay igen? Mm. Så du kan godt gå til London, ej?
godt. Skal man finde retning? Ja, med GPS, så kan man finde alt. Bare tag. Jeg tror, det ligger den vej. Okay. Sådan cirka. Jeg tror, det ligger lidt den vej, tror jeg. Ja. Er i forhold til det? Må jeg bare tage? Ved du hvad? I mad eller sådan noget, så var det... Altså, var jeg tød, og så fik jeg sådan en her yoghurt. Jeg tror, det var blåbær. Fik du en yoghurt i nat? Nej, ja. Det er i morgeskat, den samme. Du fik en i går aften, ikke? Nej, det, ved, jeg drømte, ja, okay. Nej. Jeg drømte, at jeg var hjemme hos Freja. Sofia. Sofia drømte, du var hjemme hos sin veninde Freja. Nå, okay. Og så vågnede du bare op i London. Ja. Det var da bare endnu bedre. Jeg er sulten helt små. Ja, Stine, jeg siger ikke, hvor sulten du var i går. Vel, Thomas? Du fortsætter, Stine. Mm. Vi siger ikke noget. Det er lidt sundt her. Hov, det er okay. Ja. Jeg har min hæsmæk til mal. Undskyld. Så det går nok. Det kan altså papir her. Nej, så får jeg ikke nogen lille baby. Det ved jeg, der gør. Så. Nå, nu vil jeg også tage mig noget morgenmad, så vi kan nyde det sammen. Mm-hmm.